filmer du? Har du filmet turen her? Kan du vise den? Er det ikke anden dag? Nej, det er tredje dag. Tredje dag. Du er færdig på skiskolen. Nej, det skulle jeg ikke. Så er det godt på skiskolen. Det er flot. Flot med lysene. Mhm. Ja. Du kan sætte lys på igen, ikke også? Nå, fordi jeg ikke gjorde det nu her. Ja. Men det var fordi, vi skulle have... Du sætte den her. Ja.